Så er vi i gang. Hvorfor valgte du at arbejde med nødhjælp? Det gjorde jeg, fordi jeg synes, det var utroligt spændende. Den første forretning, vi havde, var for Dansk Røde Kors, helt tilbage under den første golfkrig i 1991. Det var længe før, i hvert fald kan jeg huske. Og der fandt jeg ud af, hvor spændende det var, og hvor stor opmærksomhed det var fra aviser og fra fjernsyn. Og det synes jeg var rigtig interessant. Ja. Hvor lang tid har du arbejdet med det? Siden 687. Hvad tænker du, når du ser de mennesker nede i Afrikas Horn? Jamen jeg tænker jo både på mine egne børn og hvor heldige vi er i Danmark. Ja. Og så tænker jeg på, at vi er rigtig mange, der kan gøre en forskel. Det vi har med at gøre i første fase af en katastrofe, nu er det både humanitære og naturkatastrofer, så vi arbejder i. Det er at redde liv, og det kan man gøre primært ved at være de første, der kommer med rent vand og med proteinkiks osv. Der er mange forskellige katastrofeformer. Ofte så dør folk, fordi de ikke kan skaffe rent vand. Det er godt, at fødevarer er et sted, men rent vand er mange gange. Ja. Hvad tænkte du, da du kom derned første gang? Jamen, jeg tænkte, at så meget elendighed på så et lille et afgrænset område er en forfærdelig ting. Og jeg tænkte også på, at sultkatastrofer og naturkatastrofer, som så udvikler sig til en sultkatastrofe, er jo desværre noget, der har været i gennem generationer, og som bliver ved med at være i generationer. Det ene år så er det i et land, og næste år så er det i et andet land. Ja. Og årsagen er jo mange. Det kan være krige, det kan være jordskælv, det kan være manglende nedbør i 5, 6, 7 år, hvor bønderne ikke kan producere deres ris og deres majs, som gør, at de ikke kan få fødevarer. Ja. Hvordan påvirker det dig at se så mange sulter? Jamen det påvirker mig ligesom rigtig mange andre. Jeg er blevet spurgt mange gange af journalister, hvordan vi kan lave en forretning ud af det her, og det har jeg et helt afslag forhold til. Jeg synes, det er en fornøjelse at være med til at gøre en forskel og komme frem med vores varer så hurtigt som muligt, så effektivt som muligt, og være med til at redde folk og se i aviser og fjernsyn, at den indsats, vi gør, blandt andet for Danmark, er med til at gøre en forskel. En stor forskel. Hvor meget nødhjælp til dig dernede om dagen cirka? Ja, vi tæller ikke sådan på dagsturnager, vi tæller mere sådan på projektplan. For et halvt år siden var der et kæmpe projekt på Afrikas Horn omkring Somalia. Det er nok den seneste store, i hvert fald kendte operation, der har været med masser af tv-tid. Der sendte vi 4.500 tons luftfragt derned i løbet af 2 måneder. Og på et af de største fragtfly, som vi kender, det er en Boeing 747, der kan være 100-110 tons. Så kan I selv regne ud, hvor mange hele fly der har været. Det var en stor operation. Ja. Hvad sender I for eksempel ned, når I sender det ned? Det er meget forskelligt. Det kommer an på katastrofens omfang og katastrofens art. I Thailand sidste år, der var der en kæmpe oversvømmelseskatastrofe. Oversvømmelse går altid ud over drikkevand. Altså noget af det første, man sender ud i sådan en katastrofe, det er rent drikkevand. For et par år siden, der var der en stor jordskælv i Pakistan, oppe i nogle bjergeområder. Når du er oppe i højderne på det tidspunkt år, så er det koldt, det er regnfuldt, og så er det typisk tæpper og telte og varmeudstyr. De havde drikkevand, de havde fødevarer, og de frøs. Nogle af dem frøs i det. Hvordan opstod hungersnød i Afrikas Horn? Hvordan er den opstået? Jamen, det er blandt andet opstået på grund af langtidstørke. Somalia er også en kombination af en masse stammekrige, som har gjort, at fødevarerne har haft vanskeligt ved at komme frem. Der har ikke været den fornødne opbakning af nabolandene til at sende hjælpevarer ind i landet. Der har været en tøven fra verdenssamfundet til at levere. Og det har lidt at gøre med infrastrukturen i Afrika, eller i Somalia, at gøre med bandekrige, med kidnapning, med pirateriet ude for Somalias kyster. Da katastrofen blev så slem, at man så døde børn på tv, og journalister begyndte at råbe tilbage, så er klart, så reagerer Røde Kors, så reagerer FN massivt. Men
katastrofen kan komme om et halvt år, eller tidligere igen, desværre.